Det er forfærdeligt, hvor mange luder, der er kommet til Vesterbro. Sjældent har jeg set, hvad jeg er. Gaderne har aldrig været mere beskidte. Det er vel næppe luderne, der gør dem beskidte. Og hvad mener du dog med det? Jeg mener, at disse luder er skadedyr, og det er blot det skidtet, der tiltrækker dem. Men hvad skal du så? Jeg kan ikke mere. Altså, vi to luder alle med, der kommer kjoler og champagne til sådan du også. Nej, jeg tror vi bare kan lide det, så snart vi er på vores bønder. Er givet lidt til os? Altså, hvis du vil have det bedre, om du vil tage til Tyskland, der skulle være helt fantastisk at få. Giver du ikke en god aften? Det kan du tro. Fra staten. Jeg har altså betalt skat i den her måned. Ja, det er vi godt klar over, men det handler om din veninde Amanda. Hun har altså også betalt. Ja, det er desværre det, det handler om. Hun er blevet angrebet af hendes kunder. Hvor slemt er det? Det er meget slemt. Hun bliver nok ikke den samme, som hun var før, men hun vil gerne have, at du fik erstatningspengene. Kan jeg se hende? Desværre, hun vil ikke have nogen til at besøge hende. Det er forståeligt. Vi sætter pengene ind på din konto. Så du arbejder med børn? Ja. Det tror jeg på. Og hvorfor vil du gerne være på skolen? Jeg vil gerne have et ordentligt arbejde og pension. Fik du ikke det før? Og man får ikke pension som pædagog? Nej, det gør man ikke. Nej. Det var sjovt, for min søster er pædagog, og hun får pension. Ja, altså... Yeah. Ej, undskyld, jeg kunne ikke holde masken mere. Men vi ansætter ikke luder på kodan. Skrid ud, skøg.